Spytteålen. Hvad kalder du den for? Spytteålen. Ja. Okay. Kaninen. Okay. Den er famous all over the world. Jeg dør. Fordi lav ålen. Hvad er sådan en? Ålen. Den der med... Til delfinen. Du er en idiot, det ved du godt, ikke også, ven? Ja. Prøv at lave tyren rundt. Den der tyr, det er vi lærte, dengang vi var børn. Dengang vi var børn, der lavede vi tyr. Du er meget bedre end mig. Nej, jeg er dårlig til den. Nej. Jamen, så gider vi ikke optage dig mere, Svend. Så gider du lige. Ja. Du er et svin, Svend. Svend, prøv at kigge her. Hej.